Goddag, og tak fordi at jeg må hjælpe jer med det her lille opgave her. Jeg kan jo nævne, at jeg har været politimand i over 30 år. Ja. Okay, vi har nogle spørgsmål her. Ja. Hvad gør politiet, når de kommer ud til et gerningssted? Det første, vi altid gør, når vi kommer ud til et sted, det er selvfølgelig at tit at rette henvendelse til dem, der bor på stedet. Nu skal jeg ikke rette henvendelse til dem, der bor på stedet, for at høre, hvor folk de er gået ind. Vi ser, hvor tyven er gået ind. Når vi siger gået ind, så er det sted, hvor han er brækket op for at komme ind. Dør og vindue. Ja. Og så, når vi har gjort det, så kan vi rundt og se på, hvad har han eventuelt rørt ved? Hvor har han sat sine hænder, sine fødder? Og så kigger vi på og siger, hvad har man stjålet? Og tit så er det smykker, de går efter. Og små smykker og små iPads eller tablets. Når vi snakker om fingeraftryk, selvfølgelig bruger man det i dag, men det er ikke ret mange tyveknæk, som bliver fanget på fingeraftryk. I dag bliver de meget fanget på det, der hedder DNA, hvor de har rørt nogle ting. Når man så tager nogle prøver af de ting, de har rørt, og så finder man den vej igennem, at det er, der har gjort det. Ja. Okay. Får politiet nok tid til at gøre hele arbejdet, for eksempel fingeraftryk osv.? Ja, det synes jeg, vi gør. Det synes jeg, vi gør. Vi har faktisk den tid, der skal bruges til indbrud, når vi er ude. Hvad efter din opfattelse bruger tyvene mest til at bryde ind? Det er koben, skruetrækker og stemninger. Det er de ting, de bruger til at brække ind. Og politiet er kaldt ud til et indbrud og fordrer politiet så folk til at købe alarmer osv. Jeg har nok aldrig selv opfordret nogen til at købe alarmer. Jeg har mere opfordret folk til at sikre deres hjem ved ikke at bruge indvendigt. Det der hedder, man kalder indvendigt vrider på hoveddøren. Det tror jeg faktisk, I har ikke det her. Vrider på hoveddøren. Jo. Vi opfordrer folk til at undgå vrider på hoveddøren, til at bruge nøgle, så når man skal ud. Er det mest udlænding eller danskere, der udgør størstedelen af indbrud, hvis du ved det? Mit gæt i dag, det er, at det er mest udlænding, der gør det i dag. De har afløst mange danskere. Før i tiden så var det altid, at det var narkomanerne, som lavede indbrud. Vi skulle bruge penge til deres narkotika, til deres stoffer. De laver selvfølgelig stadig indbrud, de laver stadig masser af tyveri, de her narkomaner. Men jeg vil sige, det er østeuropæiske bander, som producerer meget af de her tyveri der nu. Har du nogensinde fanget en indbrudstyv? Jeg har fanget mange indbrudstyve. De bliver fanget hver dag. Hvorfor tror du, at Danmark har så mange indbrud i forhold til de andre europæiske lande? Det er jo fordi, at vi er rige, vi er velhavende, vi har mange ting i vores hjem. Hvad kan politiet gøre anderledes, for at vi får færre antal indbrud i Danmark? Der kan vi nok, det er jo så et meget stort spørgsmål, men jeg tror, vi skal arbejde mere sammen med nogle østeuropæiske lande. Hvad kan borgerne gøre anderledes, for at vi får færre antal indbrud i Danmark? Det er, som jeg tidligere sagt, sikre deres huse bedre, og så sørge for, at den vindue og døre ikke er sådan og brække ind af. Og jeg er ikke sikker på, at alarmen altid er den bedste løsning. Det tror jeg faktisk ikke på. Men også, at vi interesserer os mere for hinanden, at vi holder mere om hinanden, og mere hinandens huse, meget mere opmærksomme på de ting. Jeg tror også, det er det. Ja. Tusind tak for hjælpen. Det var så lidt.